Hej alle sammen. Øhm, mig og min veninde, vi kunne rigtig godt tænke os at lave en vlog. Eller jeg kunne. Jeg har ikke spurgt hende endnu, men jeg spørger hende i morgen, fordi at vi skal være sammen i morgen, og så skal vi sove sammen til lørdag. Vi tænkte os at lave sådan en vlog, hvor vi laver en hver eneste gang vi er sammen. Vi er nok sammen en til to gange på en måned, så det er ikke så tit der kommer nogen ind, regner vi med. Jeg har spurgt min anden veninde fra min klasse, om hun ville være med, fordi at så kunne vi jo lave nogle måske hver anden dag. I hvert fald en gang om ugen skulle vi lave en vlog. Men hun ville ikke, så jeg spørger hende her. Jeg ville også have spurgt min bedste veninde, men hun kunne ikke, eller jo, det kan hun jo sådan set godt, men vi bor så langt fra hinanden, fordi at hun bor på Vestsjælland, og jeg bor i Nordjylland, så det er ikke så tit vi ser hinanden. Vi ser nok hinanden en gang på 2 måneder eller sådan noget i gennemsnit. Nu går der 3 uger, hvor jeg ser hende igen, og det gjorde der sidste gang, så det er sådan ikke så tit. Det er sådan lidt forskelligt. Ja. Men hende jeg har tænkt mig at spørge, om hun vil være med, hedder Nana. Jeg går ikke i klasse med hende, men hun bor 10 km fra min by. Det var faktisk min allerførste veninde jeg fik. Vi har kendt hinanden siden vi gik i dagpleje og har været sammen og leget sammen, og da vi var helt små. Så der er masser at snakke om i hvert fald. Hvis det er, at I kunne tænke jer at se flere af de her vlogs, så kan I gå ind på Facebook og trykke synes godt om vores side, eller fanside, hvad I nu vil kalde det. Og den hedder Caroline og Nana Official Fanpage. Jeg er ikke 100% sikker på, at jeg laver en endnu, men jeg tror, at jeg laver ikke en før i morgen i hvert fald. Bare så I er klar på det. Men jeg tror, at hvis vi laver en vlog i morgen, så er vi nok begge to med i den, fordi vi skal være sammen og sådan noget. Og så siger vi der hvad siden kommer til at hedde, så kan I gå ind på Facebook. Og så må I meget gerne trykke synes godt om, hvis det kun er en, der trykker synes godt om, så gider vi selvfølgelig ikke lave flere vlogs. Fordi at hvis der er ingen af jer, der vil se det, så er der ingen grund til det. Så hvis det er, at I gerne vil se noget mere, så gå ind og tryk synes godt om, eller smid en kommentar, hvis I ikke har Facebook. Men det har mange af jer jo. Så bare gå ind og tryk synes godt om, når vi laver den i morgen, hvis der hun vil være med til at lave en vlog. Så gå ind og tryk synes godt om, og hvis der er sådan pænt mange, der trykker synes godt om, så laver vi flere vlogs hver eneste gang vi er sammen. Vi laver nok flere på én gang, altså sådan flere om dagen. Så opdaterer vi os ind på siden, hvis der er sådan, hvad vi skal lave og sådan noget. Så skriver vi selvfølgelig, hvem der er, der skriver, fordi vi er jo ikke sammen hele tiden. Så, smid en kommentar til den her video, og sige, om I gerne vil se nogle flere. Jeg har ikke glemt at sige, hvad jeg hedder. Jeg hedder Caroline, og min veninde, som skal være med, hedder Nana. Og I kan se mere i morgen, hvis der hun vil være med. Men hvis der ikke kommer nogen video i morgen eller lørdag, så laver vi ikke en. Det kan være, hun ombestemmer sig næste gang, vi skal være sammen, men det ved jeg ikke. Så jeg håber, I vil se med.